Velkommen til Næstudmaleren, afdeling Carpets Mynde. Hvor vi er over hele sommeren. Jamen, for mig, der er den ægte lokale maler. Det er, vi er opvokset i området, vi bor i området, vi har vores relationer her, vores familie bor her, vi har vores dagligdag her, vi kender området indgribende. I har jo lige fejret et jubilæum, for i begyndelsen af maj, der havde I 5 års jubilæum. Og det var jo noget af en markering, både her i jeres nye lokaler på Enø, og så har I også markeret jeres jubilæum ved faktisk at lave en helt ny afdeling her. I har erhvervet en flot, gammel, gul landejendom. Jeg åbnede Næstudmaleren for 5 år siden. Jeg er jurist af uddannelse og har lang erfaring som juridisk rådgiver, og jeg arbejder i en af de store kæder, i Næstved selvfølgelig, lokal. Jeg havde lyst til at gøre det på en anden måde. Jeg havde lyst til at gøre det mere nærværende for kunden. Men jeg også udviklede jer rigtig meget, fordi du startede op jo som selvstændig alene, og så er der jo kommet en del medarbejdere til undervejs. Så hvordan hænger det sammen med de her, den her ekspansion nu på Carpets Mynde og de her medarbejdere, som du har fået med i Næstudmaleren? Min grundlæggende idé, det var, i stedet for at være et stort tandhjul i en kæmpe kæde, så startede jeg mit eget firma, fordi jeg har den baggrund, jeg har, både jureren, ejendomsmægler og også uddannet køberrådgiver. Så kunne jeg lave det hele selv. Og jeg skulle sidde og være tæt på alle mine kunder og lave alting selv. Med kun én lønning i butikken, så behøver jeg ikke sælge hele Sydsjælland, for det kunne hænge sammen. Men det gik ret godt. Jeg har privilegeret et meget stort netværk i området, så der firmaet, det var i anden driftsår, der er 2 mand ansat og solgt 65 ejendomme. Og på et tidspunkt, så vurderer jeg, hvis vi måske kunne komme til at ligne de store kæder for meget, det var ikke det, jeg ønskede. Og så var jeg så privilegeret, som min datter og min søn og min bonussøn, de havde lyst til at blive lært op og komme og spurgte lige med. Så derfor ændrede jeg firmaet til et familiefirma, og vi har nu eksisteret i 5 år. Hvad er det for en butik, man møder her på Enø Kystvej 123, hvis man gør et stop? Det ligner ikke en helt almindelig malerbutik, når man kommer udefra. Så I har gjort noget, Anders. Hvad er det, I har fundet på herude? Ja. Min bror og jeg besluttede for 2 år siden, at vi ville redde den her rigtig fantastiske gamle ejendom, som ligger virkelig godt. Og det kræver mere end 1 hånd. Det kræver også mere end de 4, vi har til sammen. Så det gik vi i gang med stille og roligt. Og vi gik her jo og ordnet, og så kommer folk forbi og siger, ej, skal I ikke lave noget her? Hvad skal der være på gården? I gamle dage, lystøvede, det kunne jo være at få en sodavand og en is. Hvorfor gør I ikke det? Gik det stille og roligt udviklelser. Vi lavede en butik inde ved siden af, hvor vi sælger lidt genbrugstøj og lidt maleri og sådan. Så det er en hel oplevelse faktisk at komme på besøg hos jer. Det lyder rigtig spændende. Jeg synes, vi skal gå lidt rundt og se, hvad det er, I har etableret her på Enø Kystvej. Og så kan man sige, det kan godt være, at det her det var et gammelt lysstøberi. Men I har i den gang jo også fået en lys idé. Ja, forhåbentlig mere end en. Og hele konceptet er, at der er ingen grund til at lave en almindelig ejendomsmægler her. Altså, vi skal lave noget, som er til glæde for sommerlandet, som er til glæde for turisterne. Det vil være meget mere passende, passer meget bedre ind i bygningen, passer meget mere ind i området, at man kan komme ind og få en oplevelse. Og der kommer flere idéer, flere projekter. Det kan være, at vi laver lidt bed and breakfast på et tidspunkt af ejendommen. At den her gamle ejendom, den skal leve. Og kan vi lave noget, som du samtidig kan være med til at finansiere lidt af istandsættelse ejendommen, så er det jo helt fantastisk. Anders, nu står du jo med en salgspræsentation. Jeg vil lige vise dig den her, Jan, for jeg vil sige... Ej, hvor er det fint. Velkommen til Boligsnak her i tøjbutikken. Ja. Det hele er jo et mix. Og så kan man komme ind, og den ene kan kigge på tøj, og den anden synes, det er kedeligt. Så kan man stå og kigge lidt i, ja, måske begge parter. Så har vi sådan nogle fine boligpræsentationer her. Et dejligt hus ude i Lov. Virkelig, virkelig flot med... Lækker køkken. Det er jo helt magasin, man nærmest får med hjem, hvis man kommer ind og har fået en snak, så kan man jo få materiale med hjem, og man skal dykke ned i og finde ud af, hvad det er, man har lyst til. Og butikken her, den ligger jo i sommerlandet. Men har I så åbent hele året, eller? Vi skal jo kun være her for at opfylde behov. Så hvis ikke der er nogen, der har lyst til at komme til os om vinteren, så kan vi jo lige så godt sidde på kontoret i Næstved. Men det finder vi ud af hen ad vejen. Men indtil videre, så er man meget velkommen. Der er skilt og flag op udenfor, og der er bemanding, så man kan komme ind og
få sig en boligsnak. Man kan komme ind og købe en is og få lidt at drikke. Så Anders, det har været spændende at besøge jer og blive lidt klogere på, hvad der sker inde bag facaden her hos Næstvedmalerne. God sommer til alle jer, og tillykke med jeres nye butik.